Det er afsnit på min kanalsdag har vi en, der hedder Abi med Boom. Her, Abi. Og det er noget, der hedder Laden, vi er på vej hen, så lader det ikke rigtigt. Så vi har skoletasker på det hele. Ja, vi viser rundt på vejen hen. Ja. På Så, vejen hen. ja. Hvad? En bus. Ups, min finger så foran. What the fuck? Det skal ikke have, vi går bare stille og roligt. Vi går. I kan nok ikke se så meget, men I kan se mit dejlige hår. Jeg kan lige ind i skyen her. Sådan. Kom Abi. Gul bil med hængelås. Det er bare god bil. Stjæl en blomst. Nej! Nej! Stjæl en blomst. Og det var stjælet. Den er bare orange, ikke? Er du glemt, der kommer nogen? Ja. Og vi vender tilbage, når vi er over ved sådan en stor side derovre. Ja, det tror jeg bare, vi gør. Ses der! Hej, det er Abi, der har fået kommandoen her. Ja, hvordan skal jeg sige det? Vi går lige ind i skyen. Jeg tror, Julius skal pisse. De føler sig bare med den her. Julius er nu godt i gang med at pisse. Det siger jeg, at du ikke skal filme mig. Du skal ikke filme mig. Nu løber han. Nej, men ja, som I nok ved, så er vi på vej hen til Laden. Og vi skal hen og spille og alt muligt. Have det sjovt. Og Hvad er det så, der filmer mig, mens jeg pisser? nej. Og ja, vi går stille og roligt derhen af. Så vi ses derhen. Ja. Ej,